Larsen. Skubbe det skubbe, Jakob Lassen. Vi er landet fra. Åh, det er en rytme. Jakob Lassen scoring her. Og det er godt det der, igen det der fodskifte fra Jakob Lassen. Det har givet dem rigtig, rigtig mange scoringer i den her kamp. Jakob Lassen. Jeg kan sådan lidt aflyse Nikolaj Øres. Han kan aflyse Johan Hansen. Det er et godt overblik. Nikolaj Markussen. Se håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.